Når vi laver praktisk musik, foregår det både i små grupper og i store grupper. Det vi hører her, det er en 3.G, der har haft et forløb, der slutter med, at de tager i studiet og prøver at se, hvordan man producerer musik der. Selvom det ser ud som om de alle sammen står og spiller sammen, så er det jo lidt fup, fordi for at få en bedre lyd har man først indspillet rytmen, gruppen, og så bagefter spillet sangen ovenpå. Og til sidst har man så taget billeder. Sangerne, de har slet ikke nogen mikrofon. Fælles for musik på alle niveauer, altså ligegyldigt om det er på A, B eller C-niveau, det er, at der er to dele. Dels lytter vi til musik og taler om musik som det ene ben i faget, og dels så laver vi musik, vi synger og vi spiller. Det er det, vi gør i timerne, og det gør vi til eksamen. Det er sjovt at synge, men det er samtidig en god måde at møde forskellig musik og lære forskellig musik fra en sådan mere praktisk vinkel. Det er også en god måde at blive klogere på, hvor mange måder man kan bruge sin stemme på, og hvordan ens stemme fungerer. Hvad laver man så, når man har musik? Altså, synger man bare hele tiden? Nej, vi laver ret meget teori. Men altså, vi laver også samspil, og det er meget nice. Det er nok det, jeg bedst kan lide personligt. Men ja, vi har lige så god lærer, så ja, håber jeg på 12. Men ja. Nej. Ja, skal man kunne noget musik, inden man starter, eller hvordan er det? Nej, det behøver man sådan set ikke. Vi lærer jo det hele der, i timerne. Så sådan, vi startede ud med at lære basic rytmer og sådan noget. Vi tager det hele et step ad gangen, lærer noder. Der er selvfølgelig altid nogen, der kan del, og de har jo lidt en fordel, men det er slet ikke et krav, man kan sagtens følge med alligevel. Jeg kunne ikke særlig meget, da jeg startede. Når man har musik på Frederiksborg Gymnasium og HF, så kan man sige, at der er ligesom to dimensioner af faget, der fylder rigtig meget. Det er det praktiske, og så er det musikforståelsen. Så det betyder, at man lærer at spille noget helt elementært på et instrument. Man behøver ikke at kunne spille et instrument, før man vælger musik. Hverken på C-niveau eller bare som studieretning her på FG. Hverken Rive eller jeg, vi havde nogen form for musikerfaring, inden vi startede på FG. Der er intet krav om, at man skal kunne spille et instrument i forvejen, eller at man kan læse noder. Det er alt sammen noget, man lærer, når man starter. Og selvfølgelig er det ikke en forhindring, hvis man kan. Men der er rig mulighed for at prøve noget nyt af, og prøve at udforske et nyt fag og prøve sig selv af. Og man kan rent faktisk godt lære at spille på et instrument på relativt kort tid, hvis man har lyst til det. All seven and we watch them fall. They stand in the way of love and we will smoke them all with an intellect and a savoir-faire. Vi slutter med et eksempel på sådan corona-sammenspil, hvor hver elev har siddet hjemme hos sig selv og indsunget en stemme, og så er det blevet klippet sammen bagefter. Det er jo
rigtig sjovt at synge sammen. Det er ikke helt så sjovt at synge sammen hver for sig, men resultatet det lød rigtig godt, da en af eleverne til sidst fik klippet det sammen. Og det ser også sjovt ud. All seven and we'll watch them fall. They stand in the way of love and we will smoke them all with an intellect and a savoir.